Nu er der kommet et nyt justerbart træningsbælte på shoppen, som vi har sat ned til kun 279 kroner. Bæltet her, jeg prøver i dag, det er i størrelse small, og nu hvor jeg klikker det ind her, så kan I måske se, at det ikke passer mig helt. Derfor er det mega smart, at det kan justeres. Så hvis jeg lige tager bæltet af her, så kan man se, at der sidder to skruer her på indersiden af bæltet. Og dem kan man altså tage ud med sådan en skruetrækker her, og så egentlig justere det til der, hvor det passer dig. En anden ting, jeg synes, der er super fedt ved det her bælte, det er, at den har den her klikfunktion, hvilket gør det meget lettere at spænde helt ind til maven, i stedet for, at man skal hive og flå i bæltet. Når man har fået skruerne ud, så vil der være en gammel afmærkning fra der, hvor klemmen den sad før. Og det er også lidt den, jeg går ud fra, når jeg nu skal sætte klemmen det nye sted. Og det er altså super let at justere. Så nu har jeg justeret den, og jeg vil prøve den. Og her der suger jeg altså bare maven godt ind og sikrer mig, at den kommer til at sidde helt tæt. Og som jeg sagde, så er det super let med den her klemme, bare lige at trække den ind. Lad os høre, hvad du synes.